Live fra Langlandsfestivalen. Du lytter til Festival Radio Diablo. Jeg er blevet live fra Langlandsfestivalen, og nu er jeg altså besøg af de to klovner, Nietzsche og Jarl. Hold nu op, det er en fest. Hvor er det dejligt at få besøg. Jeg har altså en gave til dig. Nej, hvor dejligt. Du skal også være klovn. Ja. Se nu, du er også klovn. Nej. Vi får et dyr på scenen i år. Ja. Det er rigtigt, ja. Ja. Der er jo sådan nogen, der skal lave sådan noget. Nej, det er et rigtig farligt dyr. Ja. Så siger vi ikke mere. Er det okay? Okay, så er det en hemmelighed. Det er en hemmelighed. Okay, så har vi en hemmelighed. Fordi der sker nemlig det, at vi går jo på scenen hver dag kl. 15 her på festivalen. Og vi holder en kæmpe fest med. Faktisk sidste år, så blev der kastet med lagkager og vand og æg. Så jeg ved slet ikke, hvad der sker i år. Måske kunne der godt risikere, at der er en eller anden, der får en lagkage i hovedet måske. Eller måske noget trylleri. Jeg ved det ikke. Hvad tænker du? Jeg tænker... Er det lige en giraf? Jo, det ligner... Nej, har du lavet en giraf nu, Jarl? Ja. Ej, hvor er det godt. Det er altså en ballongdyrsgiraf. Det er meget, meget fint. Det skal I sige, jeg har været... Det er 6. år, I kommer. Hvad er det, der ved, at I vil optræde i børneland? Jamen, det er jo, at lige præcis her, der er forældrene jo gået med ind i børneland. Sammen med børnene. Kun for at hygge sig og lege. Det vil sige, at forældrene går med ind i cirkusteltet og ser forestilling. Og forældrene har tid til at være med. Og børnene bare får lov til at grine og have det sjovt. Og når vi er færdige med at optræde, så sidder børnene og forældrene bagefter, de vil snakke med os. Samtidig sådan en hel time efter forestillingen, man sidder og snakker med børnene og skal give autografer. Og man får så mange hilsner og krammer. Og får rigtig meget ud af det, ja. Han bliver rørt. Han er så flød. Vi får så mange flotte billeder og mails fra forældre og børn bagefter. Og vi får hilsner hele året fra børnene, der siger, hey, ses vi på Langeland igen. Og vi møder faktisk også, nu rejser vi rundt i hele landet og optræder, og også i udlandet. Og gang imellem, så møder vi et barn, der siger, du er jo vores klovn fra Langeland. Og så står man og tænker, så har man bare oplevet det allerbedste i hele ens liv, det er, når man møder nogen, der kender en. Ja, for historien er, mange kender jer jo fra børnelandet her på Langelandsfestivalen, men I jo klovner hele året rundt, ikke? Jo, helt sikkert. Vi rejser rundt i, jeg er på indkøbscentre, campingpladser, byfester og børnefødselsdag, så vi kommer rundt overalt. Og plus, at vi har vores egen klovnefestival, som startede med, at vi... var på festival i Svendborg og sammen med klovnen Jojo, og så sad vi og snakkede, og han synes det var en god idé, vi lavede en festival til. Så nu har vi faktisk to klovnefestivaler i Danmark, og så mødes vi der med klovne fra hele verden på sådan nogle festivaler, vi bare leger og hygger. Det er rigtig internationalt. Ja, det gør det faktisk. Til dem, der ser klippet her på en af vores sociale medier og er på Langelandsfestivalen og siger, ej, når man ser de her klovner, hvad skal man så? Der er noget med, I vil gerne have et klovne high five, ikke? Ja. Kan du ikke vise det? Hvordan fungerer det? Sådan der. Så kan du få plaster på, sådan, ja. Og så skal jeg lige sige, at det er hver dag hele vejen frem til lørdag, at man kan opleve det. Ja. Det er kl. 15 her, kæmpe show nede i Børneland. Ja, fuldstændig rigtigt. Og det er starter altid 10 minutter før, hvis vi sætter klovnemusik på, så man kan nok klovnemusikken i teltet. Så skal man skynde sig at tage sin mor og far med og komme ned i teltet og finde en god plads. Det er man rigtig godt, og så er det jo sådan, at man må, ja, jeg skulle lige til at sige, vores ender var jo gået ind i skyggen. Og faktisk er det sådan, man kan jo godt risikere at høre, hvis vi skal spille en anden sang. Ja. 1, 2, 3. Nå, her til sidst, I har lovet, at I vil vise mig, hvad et rigtigt klovnekram er. Kan vi lige prøve at se? Nå. Jeg skal lige have lagt det, nu lægger jeg altså også lige mikrofonen her. Ja. Så et klovnekram, ja. Så er du nødt til lige at få lagt den der. Ja, sådan. Ja, og så er vi ude, så er det noget, det er som en sandwich, ja, eller hvad? Ja, simpelthen. Yes! Så er det klovnekram! Ja! Nej, hvor er det godt, ja! Live fra Langelandsfestivalen. Du lytter til Festival Radio Diablo.